Alright guys, så er det Ben Rocco her, og det her er simpelthen bare B-Hop Banter 1. Det er en serie, hvor jeg gerne vil blive bedre til at B-Hop, og så kan I simpelthen følge mig i processen. Jeg er allerede sådan, ja, jeg synes selv, jeg er sådan fin nok til det, og ja. Jeg gider sgu ikke se, hvad det der fuckers. Ja, så er det bare, at jeg går i gang. Dammit! Prøv lige igen. Der. Så fucking... By the way guys, jeg bruger ikke scroll. Og min musespeed er fucking awesome. Sådan der. Sådan, det er not much better. Okay, let's go her. Oh my fuck. Jeg vil ASML. Jeg vil gerne have en ASML, men jeg gider ikke mappet. Sådan lidt noget. Kan jeg gå op der? Nej. Hvad fanden gør jeg? Serious. Jeg skal ikke klare det her map, så fucking... Ja! Nej! What? What the fuck? Yep, and so give me your strain. Damn it. Kom så. Fucking. Prøv igen. Jeg prøver at lade noget med, drenge. Jeg kan ikke. B-Hop easy. Nej, ikke et stein. Hvad skal det? Nej, stein. Det er det der... Tag den på legit. Okay. Det skal ikke være legit. Point start. Auto, sådan der. Let's go. Tænder der ikke er noget boost på den her. Fint. Så står jeg godt, jeg kan klare den. Sådan der, gå der. Boys, det går sgu godt indtil videre. Lige hænge på ham der. Sådan kan noget, kan den ikke. Nej! Hvor får jeg en det der? Så prøver lige igen. Ja. Det der strafe her. Og så ind til nemmere. Ja, sådan der. Det er stejnig med det. Det er nemt. Easy peasy det her. Så i det der telejump der. Spot. Beauty. Smukt, ja, smukt. Nu har den på
på den anden her. Sådan der. Ja. Fuck. Ui. Tutorial. Der. Smart. Går sgu godt indtil videre, boys. Der. Slutningen. Go there. There we go. There we go. I did it. Motherfucker did. Hvad fanden er det her? Shit. Det skal prøves. Det er det sidste jeg klarer, så bliver det for i dag, boys. Fuck. Easy, dude. Dude. Blöd. Ach, motherfucker, idiot, blöd. God. Pray for Russians, guys. God damn it. Kom så. Godt den side. Ui. Det her, det der stykke lige her. Jeg er ikke så god til. Jeg tjekker om ikke om det der huller. Eller plejer jeg, tror jeg. What? Kan man ikke hoppe på den der surf? Det er noget. Det ser altså ikke. Okay, kom så. Der. Sådan der. Smukt. Great banter. Bihop. Kom nu. Kom så. Kom så. Kom så. No mercy. Okay, boys. Jeg tror det bliver det for i dag. Som sædvanligt, husk like, subscribe. Og så ser jeg dig i næste video. Bye!